Fuck, det er godt, det der. Og du skal til ham her hjem, når du skal? Gry, tager du ham med? Gider jeg for helvede ikke der? Jeg gider sgu ikke tage ham, mand. Jeg gider ikke at brække ud over det hele. Lotte, du må tage ham i stedet, mand. Jeg skal altså have noget der. Ja, tag ham. Kom her med ham. Det er godt, det her, der. Bror, du kan ikke høre, hvad jeg siger, men jeg siger, det er dig, der skal gå hjem. Fuck dig, din taber, mand. Du skal tage ham hjem, du skal. Fuck dig, mand. Jeg sagde, at du skal tage hjem med ham. Skrid med dig. Lige nu. Lad mig gøre det her færdigt, mand. Hvad siger du? Prøv at dø, eller hvad? Der er af med dig, mand. Glatnak, mand. Hvad sagde du? Tony, slap af! Tony, slap dog af! Tony, slap af! Tony! Stop nu, mand! Slap nu af! Slap nu af, slap af! Fuck, jeg er Han nakker dig, mand! Han nakker dig! Fuck af med alt det der! Fuck af! Fuck, se alt det her, mand, der går til spilde, mand. Stop nu! Stop nu!